godmorgen. Velkommen tilbage på min kanal. Og i dag er jeg hjemme hos mine færre kusiner. De er dumme og grimme. Siger du. Og hvad så er det, guys? Hej, det er den dumme fætter og min dumme kusine. Okay. Ja, hvad laver du? Okay, nu skal jeg vise et spil, der hedder Star Wars! Ej. Det Det er hedder... den grimme. Du har tips under her. Okay. Det er min Xbox. Hvem er det? Xbox. Han har en Xbox 260. Der er lille Lukas, min lillebror. Han er med næsten af min video. Lukas er sej. Og det er en lille fætter. Lille fætter. Og den der er en kusine. Helt grim. Og nu skal jeg vise et spil. Det er en kasse. Den grimme. Det eneste dur. Nå. Det eneste dur, det er Halo. Jeg hader Halo. Halo. Jeg hader jo Halo nu. Så det er det eneste spil, vi kan spille. Så. Nå. Nu kan spille det hedder Pac-Man. Det var alt for den her video her. Vi ses måske i morgen igen på min kanal. Like video, hvis vi har flere af de her grimme kusiner her. Men det vil I sikkert ikke. Måske vil I. Nå, hej. Farvel. Ses. Ses. Lukas. Farvel, Lukas. Farvel.